God hjertelig formiddag. Nu skal vi til historien om et nyt nødherberg, der er åbnet på Nørrebro. Et nødherberg, der har særlig fokus på at hjælpe de mange udenlandske hjemløse i København. Klokken er ved at nærme sig 23. Subhab Shalipan, der er leder af nødherberget Sov Godt på Nørrebro, gør klar til nattens ryk-ind. På nødherberget står 40 sengepladser klar til de mange hjemløse, der søger ly for vinterkulden. De har brug for nogle mennesker til at hjælpe dem. De har brug for en venlig sjæl til at snakke med. De har brug for noget mad. De har brug for en varm seng om vinteren. Nogle af dem har lige fået et arbejde og skal fastholde det, og det er meget svært, hvis man ikke har et sted at sove. Kamal er en af de udenlandske hjemløse, der nu kan være sikker på at finde en ledig seng. I am from Morocco. Good person, very nice, very good place, very good clean, very nice. Nødherberget Sov Godt henvender sig særligt til det stigende antal udenlandske hjemløse, der holder til i København. Christian Bjerre, der er generalsekretær i Blå Kors, har længe ønsket flere sengepladser. Baggrunden er jo, at vi har lavet nødherberg forskellige steder i landet, hvor vi har mange navnlige udenlandske hjemløse, som har brug for en seng at sove her over vinteren. Vi må bare erkende, at behovet er større end det, vi kunne dække. Og dermed har vi en gruppe her, som falder lidt mellem stolene. Der er flere udenlandske hjemløse i vores byer i det her år. Blå Kors har derfor søgt støtte til at etablere nødherberget. Peter Thiele fra Københavns borgerrepræsentation har siddet med i forhandlingerne om Sov Godt. Vi kan som kommune godt hjælpe danske hjemløse med en seng og et herberg, men vi må ikke hjælpe udenlandske hjemløse. Med den sociallovgivning, vi har, så lægges der op til, at det er private initiativer, der hjælper hjemløse. Men det er jo private initiativer, der i høj grad er støttet af de offentlige. På nødherberget skal man ikke bevise, at man er dansk statsborger eller have en opholdstilladelse for at få en seng. Fra Blå Kors' side vil vi jo gerne gå ind og pege på, at der er også et behov resten af året. Sov Godt har bevilling til at holde dørene åbne indtil den 31. marts. Derefter må de hjemløse finde andre steder at få deres nattesøvn. Så er det forår herhjemme, så det håber vi også, det er, og dermed behovet er mindre. Vi vil muligvis prøve at søge nogle penge igen. Vi ved, at behovet er der. Lederen kan ikke love, at der også næste vinter vil være plads til de mange udenlandske hjemløse. Denne vinter er de mange hjemløse altså sikret tag over hovedet på nødherberget Sov Godt. Om det er tilfældet næste vinter, er dog stadig uvist.